Hej, nu skal du høre et eventyr om den glade pige. Der var engang en lille bitte pige. Hun var så lille, at du kun kunne se hende med et forstørrelsesglas. Eller hvis du var fantasifuld, så kunne du nemt se hende. Ja, så havde hun faktisk normal størrelse, og hun havde masser af farver på. Alle de andre gik rundt i sort. De ville nemlig gerne ligne hinanden og være lige som hinanden. De gjorde så stor umage med at være lige som de andre. Gå med det samme tøj, sige det samme som de andre, spise det samme og kigge på de samme ting og sige de samme ting. De var faktisk lidt bange for at være anderledes. For tænk nu, hvis ingen kunne lide dem, fordi de gjorde noget, som ingen andre gjorde. Hvad ville der så ske? Den lille pige kendte slet ikke til disse tanker. Hun levede i sin egen lille, magiske verden. Her var dejligt trygt og fyldt med sommerfugle og masser af farver. Der var altid nogen at lege med. Nogen, som sagde noget sødt og kærligt. I hendes verden var alle glade. Nogle gange legede hun med en sommerfugl, andre gange med en fantasiven. Det var lidt forskelligt. Ingen dage var ens, og hun gjorde sjældent det samme. Hun syntes, det var sjovt at gøre tingene på mange forskellige måder, og hun var rigtig god til at grine. En dag mødte hun Stella. Stella var løbet hjemmefra. Hun havde været op og skændes med sin lille søster og var blevet rigtig ked af det. Stella sad på huk i græsset og græd. Hun havde sort tøj på og røde øjne af at græde. Den lille pige løb hen til hende og sagde hej. Stella spurgte, hvem er du? Den lille pige svarede, jeg er din glade pige indeni. Nå, svarede Stella, hvordan er du kommet ud af min krop? Den lille pige svarede, jeg kan gøre lige hvad jeg vil. Også flyve til munden. Ej, det kan du altså ikke, sagde Stella. Det er der ingen, som kan. Åh jo, sagde den lille pige, jeg kan lige hvad jeg vil. Stella kiggede på den lille pige og tænkte, hun er vist ikke rigtig klog, hende der, og hun forstår jo ikke noget. Stella ignorerede den lille pige. Den lille pige hoppede rundt og plukkede blomster, mens hun sang. Dansedagen lang, bekymrer sig en anden gang, syng så godt I kan. Her i Blomsterland. Hun var så oprigtig glad og fornøjet, at Stella ikke kunne lade være med at smile af hendes begejstring. Stella spurgte, hvordan kan du være så glad? Den lille pige svarede, det er da nemt nok. Jeg tænker altid på noget sjovt, og så synger og danser og griner jeg hver dag. Stella spurgte, jamen, er du aldrig bange? Nej, svarede den lille pige. Hvad skulle jeg være bange for? Stella svarede, ja, men der kan jo ske alle mulige ting, og der er mange farlige mennesker. Den lille pige svarede, ja, der kan ske alle mulige gode ting, og der er rigtig mange gode mennesker. Og således blev den lille pige ved med at tænke kærlige og glade tanker, og svare kærligt på alle spørgsmål. Og det kan du også. Du kan tænke gode og kærlige og styrkende og berigende tanker hele tiden. Du har masser af power inde i dig, og du kan bruge den når som helst og hvor som helst. Du er en power angel. Kan du have det godt, til vi ses igen. Hej.